Velkommen til Sanne Ville Families julekalender. Og i dag er det den 4. december, og vi skal have tændt vores kalenderlys. Hvis tur er det til at tænde... Jeg tror, fordi jeg tog fire gæt, så der er nu det mand, der skal gøre det. Så skal du over tænde lyset, Malle. Så kan det være, nej, så fire kan puste ud. Nej, jeg mener, at Sofia, hun skal tænde, men jeg skal starte med en julekalender. Okay. Det er, fordi jeg med, hun prøver at gå. Super. Så er I helt styr på det. Den ligger der, skat. Den er jeg klar, det hele. Og ja, du skal kun tænde det her, for det ved du hvad, vi har simpelthen glemt at puste det her ud. Så vi er brændt helt ned til nummer 7 nu. Nej. Ikke så godt. Så det er kun den der. Kan du ramme den ned? I. Jeg holder lige på lyset. Er det julemanden, der sidder og banker på døren? Det er Carla, der ved. Ja. Vores hunden er lidt for vent med at få julekalender. Kom igen. Må jeg gerne lukke med? Ja. Og Malle, så skal du også tænde lyset ned i hjørnet af stuen. Der mangler at blive tændt et lys. Sådan. Det var flot. Det er virkelig lys der. Dernede i hjørnet er der et brun lampe, der skal tændes. Det er mig, der starter. Ja. Ja. Mor, i dag vil jeg gerne starte med denne her. Men prøv at høre, det er jo først hundene. Det er jo først hundene. Ja, det ved jeg godt. Kom I herover og sid ude på gulvet, ikke? Kan tage dem herover, ikke? Så må I vise, hvad de kan, og hvad de får. Jeg tror altid, hundene ved, når de skal have hundekalender. Nummer 4. Bare lad dem ligge på gulvet, Malle. Nå. Sådan, så kan jeg give dem en hver. Nej, stop, Mina. Sit. Sit. Nej, Mina. Sit. Så lægger vi den foran. Okay. Læg den foran. Sitter også. Jeg tror ikke, I kan gøre det, far gør med maden. Nej, vi kan, hvis de stopper. Værsgo. Nå, var det den leg? Det var fint. Så er hundene glade. Nå, hvem starter så i dag? Tjek, hvor mange julekalender her på bordet. Det er helt vildt. Mor, er det okay, jeg starter med den her? Ja, men nu starter Malle. M4. Nummer 4 i dag. Lækkert. Ej, hvor lækkert. Nu er det mig. Så lægger Malle dem ned på gulvet. Ja. Nu åbner jeg nummer 4 der. Og du skal sige, hvad julekalenderen hedder. Jeg glemte det. Det er Theo og den magiske. Nej, men hun skal jo ikke endnu, fordi hun skal åbne den sammen. Jeg tror, hun vil hellere åbne den først. Det er okay. Så er det nogen, er det Theo? Må jeg se? Bøger. Kom lige helt tæt på. Jeg skal lige se det bedre. Nå. Bøger. Og det er Theo og den magiske talisman. Ja, mor. Ja. Jeg synes, det er faktisk... Sko, Malle. Mor, jeg synes faktisk, det er ret spændende med den der kørestol. Synes du det? Fordi jeg synes også, det er en spændende julekalender. Ja. Så er det lidt uhyggeligt. Ja, jeg synes, det og man kan se filmen, det synes jeg faktisk... Har I snakket om den oppe i skolen? Julekalenderen? Nej. Hvad siger Malle? I tredje afsnit, så var det... Jeg skal lige rappe på det hår. Så var det, at... så kom Theo ud i sådan en verden. Ja. Ja. Nå, nu er det vist min tur til at åbne, Sofia. Ja. Ja. Og jeg tror, at jeg starter med den her, jeg har fået af far. Den vender jeg vist lidt forkert. Sådan. Og jeg skal åbne nummer 4 i dag. Låge nummer 4. Tag lige denne her op.
skal jeg tage? Ja, du må godt lige trykke den op. Det er lidt svært at styre kameraet. Ja. Og... Åh, den sidder godt nok også fast. Ja. Du må helst ikke åbne alle mine lover, hvad? Nej. Det er... Du må ikke smadre min julekalender. Nej, det er sgu da ikke. For at åbne alle lover. Ja, ved du hvad? Du skal tage den op, skal jeg? Det kan jeg ikke. Vi er nødt til at skulle have et eller andet at brække den op med. Så nej. Ej, hvad er det for noget? Nej. Ej, nu må du da lige... Hvad du siger hun til dig, så hun siger... Så hvad siger til dig? Nu for far. Det jeg gør det. Ej, hvad skal du... Får du den op? Sådan. Åh, så lykkes. Ja, så lykkes. Ja. Ja. Hvad er det? Jeg ved ikke rigtigt, om det er noget til at fjerne mascara med, måske. Ja, det kunne jeg godt. Må jeg prøve at se? Det kan være, at far lige kan se, hvad der står på den. Må jeg lige se, hvad der står? Ja. Hvad står der på den? Nå, men jeg lukker i hvert fald min julekalender her, Malle. Ja. Og så kan du lægge den her på plads. Mors julekalender. Det er til ansigtet, der. Det her skærm. Derovre, der sådan, så troede jeg, man skulle åbne det her. Nå, er til ansigtet? Ja. Nå. Ansigtsfærden. Tak. Nej, det er ikke mere til jer. Nå, så er det fars tur med sin lakrids julekalender. Ja. Må jeg så godt få at kysse? Nej, det spørger du om hver gang, skal du. Nu skal I lade far spise sin egen ting, ikke? Jeg spiser ikke din chokolade. Nej, det er den eneste julekalender, far har. Det her, det er min julekalender, skat, ikke? Og far skal ikke sige det hver gang, nej, vi optager, vel? Amalie Sofia har sendt så mange. Ja, fordi at du har... Åh, nu skal vi se, hvad der er i. Hvad fik du? Åh, de ser gode ud. Karamel. Karamelchokolade. Okay. Nå, dem gemmer far, og så lukker vi den her. Værsgo, Malle. Tager du lige den her ned? Ej, så er der snart ryddet ud i julekalenderen. Så tror jeg, at det er Malles tur. Ja, fordi... Nå, Malle. Hvad åbner du? Den her. Ja. Ja. Og låge nummer 4. Jeg vil hjælpe mig. Kan du finde nummer 4? Sofia, du kan også gøre en julekalender klar tilbage efter. Ja. Fire. Kan du ikke finde nummer 4? Nej, det kan du gerne, ja. Jo, den. Skal vi se. Nummer 4, der var den, Malle. Kan du åbne den? Ja. Så åbner vi låge nummer 4. Nå, der var en hund. Nå. Lad os se, hvad det er. Lad os se, hvad der er inde. Så Sofia åbner også. Ja, det er helt fint. Nå, et kalenderlys med julekugler måske. Se, far. Ej. Og se, ja, hvor fint. Og julekugler. Så kan du lægge den hen, Malle, bag ved dig. Så er også lige lægge Sofias hen, ikke? Så er det vist min tur. Ikke? Det er det. Og du skal lige åbne den for mig, min tef julekalender. Og vi skal til låge nummer 4. Nu skal Sofie åbne den dag. Det er åbent. Og det er nummer 4. Ej, hvor dufter det te. Malle, vil du lægge den ned? Ja, det vil jeg. Snart kan få tømt ud i alle julekalenderne, så det kan blive juleaften, ikke Malle? Ja! Yay, juleaften! Tak, Sofie. Jeg skal lige dufte til den. Den glæder mig til at smage. Må jeg spørge? Det er lidt svært at dufte igennem papir. Ja, det er det faktisk. Jeg glæder mig til at smage den. Så dig, Thomas. Ja. Så tager jeg denne her. Den, Sofie har lavet. Nummer 4, Sofie. Kan du godt huske, hvad der er i, Sofie? Nej, det kan jeg ikke. Sofia kan ikke huske, hvad hun har tegnet bag lågerne. Så er det jo også spændende for dig. Ej, hvor er det spændende, hvad Sofia har tegnet til os. Men jeg skal lige noget. Det bliver spændende. Ja. Hvad bliver det? Ja, hvad bliver det, mor? Hvad har du tegnet, Sofia? Hun kan ikke engang selv huske det. Nu kommer den. Så er det flot, du selv kunne lave en julekalender. Er det julekugler med krømme på? Det er romkugler. Nej, det er ikke julekugler. Hvad er det? Risengrød. Er det risengrød? Ej, risengrød. Og ved I hvad, vi skal have til aftensmad? Ja?
risengrød. Ja. Men jeg kan ikke lide risengrød. Nej, men så får du pizza. Det er det, jeg betyder. Det er sommerfuld krop. Det betyder faktisk, at man skal sige det samme. Okay. Vil du lægge den her ned? Altså, vi lærer så mange nye udtryk. Vi lærer så mange nye udtryk for børn. Det er helt vildt. Nå. Så er det Malle eller Sofias tur? Nej, det er for far. Nej, jeg har lige åbnet den der jo. Det er en af jer to. Det er Sofia. Nej, det er Malle. Nej, det er dig, Stig. Så åbner på samme tid. Ja. Nummer 4. Det kan jeg gøre. Jeg åbner den her. Ja, det er jo så godt. Så åbner jeg Lego Friends. Ja, god idé. Og jeg må ikke vide, hvad der er i den. Nummer 4. Nummer 4. Jeg ser, hvad jeg fandt. Jeg fandt nummer 4. Ja. Sneakers. Sneakers. Så må du hellere bygge med den, hvis den tager. Ja, jeg vil hellere bygge med. Okay. Ja. Så bare og Lego. Er det ikke en robot eller sådan? Nej, det er den der. Hvad fik du, Malle? Er det ikke den der? Jo. Så kan jeg bytte. Jeg ved ikke helt, hvad så kan vi bytte. Så fik du lige en af fars lakridser. Ja. Hva? Og så fik du sneakers. Jeg må ikke åbne, hvor tid den var før. Tak, Sofie. Ja. Det kan ikke få den fri. Nå, så tager vi Sofie og se, når hun åbner sin. Ikke? Læg du den ned. Så skal du skrabe med nummer 4. Og jeg håber, jeg vinder millionen. Det er thumbs up, hva'? Det var godt. Du skal tage en mønt bagved os, der ligger mønter i sådan en lille krukke. Jeg tror, Sofie har stjålet den. Nej. Sofie, hvor gjorde du mønten? Den der. Nå, den hælder jeg lige. Nå. Har du tryllet den væk, Sofie? Nå, vi venter lige på mønten. Så skal jeg skrabe låge nummer 4. Jeg skal se, om der står Sanne. Det gør der. Du må ikke lade sige noget. Nej, du må lige vente et øjeblik. Jeg skal lige finde låge nummer 4. Der. Nu skal jeg så lige se. Og du må ellers gøre det. Jeg kan se så godt styre den. Et rensdyr. Et rensdyr. Og hvad kan jeg så vende? Lad os se, hvad det betyder. Et rensdyr. Sådan et har du i forvejen. Jeg skal bare have 8 rensdyr, så vinder jeg 5.000 kroner. Åh, det gad jeg godt. Det gad jeg godt. Hvad vil du sige, Malle? Det er fordi, at jeg tror godt, jeg ved, hvad der er i den her. Ja. I den hende her, fordi at hun skulle blive til et menneske. Nå, så må vi se om lidt. Ja, det er rigtigt. Nå, nu er det far til nummer 4. Nu er min tur. Et juletræ. Ej, det er der, hvor man kan vinde million. Er det den gode? Ej, det er den gode. Ej, se nu her. Så mangler du 8 juletræer, så har du vundet en million. Ja, jeg tror. Vi krydser fingre. Jeg tror, den er hjemme. Husk, hvem du er gift med. Ja, den er hjemme. Jeg tror, nå, hjemme. Malle. Værsgo, du skal lægge de 2 år, skal. Så er der snart tømt ud. Ja. Så er det Sofia, Sofia, jeg gider ikke det der tegn. Vel, det skal ikke være med i vores julekalender. Så er det Malle til åben. Jeg vil lige, jeg tror det er sikkert. Ja, må jeg se. Må vi se, hvad der er. Men vi ved jo ikke, hvordan hun kommer til at se. Jeg tror, så hun er ret. Du har ret. Det er noget med en... Det er fordi, at hun er spørgelse, og det er hun der også. Så er hun blevet til et menneske. Det er fordi, jeg skal fortælle jer noget. Svillingerne er julemændigheden. Det er fordi, at ham der, fordi at der er hende der, hun er den lille, og hun er meget fed, og hun siger til ham, at man skal være lidt sød af ham, og fordi at han er bange for ham. Du skal tænke lidt som bange. Og så, at man så kender ham der, julemanden ikke, kender jo ikke hende her. Nej. Men det lyder spændende. Ja. Det var tvillingerne og julemanden. Ja. Det er fordi, han er jo bange for ham, der er manden. Og så ved han ikke, at det er hende pigen, der er hans kæreste. Og så nu han er bange for ham, så har han jo en anden til at gøre det. Så vil han forvandle pigen til et menneske. Ligesom hun var engang. Så spændende julekalender. Ja. Men hun har sagt, at hun ikke ved, hvordan nå. Det er. Det er nogle spændende julekalender, der er. Nå, nu er det, skal vi åbne det sidste. Det er kun jer, der mangler en hver nummer 4. Ja. Og så er der tømt ud på bordet. Det gør jeg samtidig. Ja. Så skal vi bare bygge Lego bagefter. Det skal vi. Og så er der tømt ud af alle julekalenderne. Lego. Skal vi lige tage lovene Lego. Ja, så er det samme bagefter, ikke?
Og der må tage Så skal du åbne nummer 4 i Selma Saga. Den tror jeg slet ikke, vi har noget for at se det fjernsynet. Selma Saga, har vi? Nej. Nej. Nej, det har vi ikke nu. Ej, jeg må ikke hjælpe mig. Der! Hvad er der, Malle? Selma er Saga. En ballon. Hvad se? En luftballon. En lille luftballon. En lille luftballon. Ja. Nå. Må jeg lige se den? Det kan jeg godt se. Det kan jeg da godt se. Hvor nummer 1? Så fik vi åbne alle julekalenderne, og nu vil jeg læse lidt videre for jer i den gode bog med magikken. Det vil jeg gøre. Hvad er det? Julesokkerne. Julesokken! Vi skal se, om julemanden er været der. Hej, om alle. Vi skal også se. Det har han. Det er løgn. Det har han. Det ikke igen. Jo! Ej, hvor vildt. Ej, Malle. Hvor sejt. Du vil far bytte med. Se, far, jeg er Granny. Skal vi bytte? Nu skal vi også læse lidt i bogen, ikke? Hvem henter det en saks? Ja, inde på hvert tal er nok en børnesaks. Og vi læser videre i dag af den her fra med Astrid Lindgren, der har skrevet den. Se med din desner. Og det var den pigerne, jeg tror det var Sofia, der fik den i adventsgave. Ja. Ja. Og vi har læst lidt af den, og hvis ikke jeg har fulgt med, så starter jeg faktisk på historien. Tror jeg, at det var advent, så må I lige se den video. Nu lovede vi hertil, kan I huske, hvad vi nåede til? Ej, det er den her, jeg fik af Sofia. Du får 10 kys fra mig hver dag. Hvor Sofia? Nej! Hvad er der i? Er det slikpind? Hvad vil du tale om, om en kys? Om jeg kan bare få dem senere. Ikke skat? Åh oh, nej, mor, du har brugt det kys i går. Og jeg har fået dem nej, på forskud. Nej, det er der stod hver dag. Det er der hver dag, tror jeg. Åh, jeg får dem senere. Ja. Det er derfor, det har brugt sit ene kys fra i går. Åh. Kan I huske, at Madikken var blevet syg? Kan I huske, at Madikken var blevet syg? Ej, nu skal jeg lige se. Er der virkelig så mange slikpinde i? Jamen, det er jo fordi, hold jeg kan jo ikke bare være en kæmpe slikpinde. Wow. Åh, wow. Oh no. Nå, er I parat til at høre lidt historie, mens I laver Lego? Det er da hyggeligt, ikke? Nej. Det var bare hundene, der lige slog os. Det skal ikke tage noget af. De leger, og nu har jeg slås til med ben. Det betyder ikke noget. Nu læser jeg videre med Madikkens bog. Kan I huske, at Madikken var syg, og hendes lille søster Elisabeth var inde og købte julegaver sammen med barnepigen Alva? Ja. Så læser vi videre. Der er så dejlig i byen i dag. Åh, hvor alle udstillingsvinduerne fine. Alva og Elisabeth går og kigger grundigt på det hele. Det er så rart med dig, mener Elisabeth. Du siger aldrig, nå, nu må vi skynde os. Nej, men nu må vi skynde os, siger Alva, hen til legetøjsbutikken. Det er Elisabeth med på. Det er jo der, hun skal købe julegave til Madikken. Og det tager sin tid. Elisabeth vil helst købe næsten alt det, der står på hylderne. Men måske ikke lige netop til Madikken. Jeg vil så gerne selv have den der. Elisabeth peger på en drengedukke i matrostøj. Åh, han er så sød, at det løber koldt ned ad ryggen, hævder Elisabeth. Men nu må du købe noget til Madikken, der kan få det til at løbe koldt ned ad ryggen på hende juleaften, siger Alva. Og Elisabeth køber et puslespil til Madikken. På låg er der et billede af en kattekilling, som har væltet en masse mælk. Åh, hvor er den sød, synes Elisabeth, og det vil være godt for Madikken at have et puslespil at lege med, hvis hendes feber nu skulle komme til at vare længe. Se, jeg tror, du har ret, Malle. Er det puslespillet? Eller det puslespil, hun har købt? Puslespil hedder det. Og så er der den der... Dreng i matrostøj, ikke? Det er rigtigt. Og Elisabeth er lillesøster til Madikken, ikke? Og Madikken er syg, derfor var hun ikke mod at handle med barnepigen. Det var så sødt. Men det er en meget hyggelig bog. Ja, det er det. Og her kan I se Alva, barnepigen. Og her er Elisabeth, der kigger på den dreng med matrostøj. Tænk, at jeg lige pludselig ikke kunne sige puslespil. Nå, det er det altså. Det er ikke sådan, at man er lidt træt. Hej, far. Hej.
Alva putter pakken ned i sin taske. Det bliver Madikken sikkert glad for, tror jeg. Ja, ellers kan jeg selv få det, siger Elisabeth. Så griner Alva. Nå, så det tror du. Men nu må du vente uden for et øjeblik, for jeg skal købe et par ting. Hvad for nogle ting vil Elisabeth vide? Det er en hemmelighed, siger Alva. Ud med dig, og du går ingen steder. Lov mig det. Det lover Elisabeth. Hun venter tålmodigt udenfor og prøver kun at kigge lidt ind af vinduet for at se, om Alva står i nærheden af den der drengedukke. Hvad tror I? Hvorfor tror du, Elisabeth skal gå ud for legetøjsforretningen, Amalie-Sophia? Hvorfor tror I det? Mila og Carla, I skal altså ikke lege nogen, hvis læser. Nu stopper I. Ja? Fordi hun ikke har nogen penge. Nej. Hun skal gå ud for legetøjsbutikken, fordi jeg tror, Alva barnepigen skal købe en gave til Elisabeth. Og det skal Elisabeth jo ikke se. Jeg tror, det er derfor, hun beder hende om lige at gå ud. Hvem er Alva? Alva er barnepigen. Det havde man i gamle dage med alle. Havde man sådan en stuepige, en barnepige. Det er der nogen, der stadigvæk har. Ej, fik jeg samle den? Så blev lægekodet færdig. Kan I se, hvad det ligner? Det er godt nok fint. Er det en pejs? Ja, det er en pejs med el i. Godt set, Sofia. Jeg var lidt i tvivl. Og der er et julehjerte, og der er en lille... Det er en tændsoldat. Jeg kunne også kæft dem. Nå, se, nu står hun udenfor Elisabeth, og så sneer det så meget. Og det er legetøjsbutikken, ikke? Ja. Og så står hun og kigger på en kane, hvor der er et barn bag på den der slæde. Der er mange hestekøretøjer i byen i dag. Bundemænd, som er kanerne fulde af juletræer og birkebrænde og kartofler og æbler. Alt sådan noget, som folk har brug for til jul. Pludselig kommer der en kane kørende hen fra torvet, og Elisabeth spørger øjnene op. Se, der står Svensens lille Gustav på mederne bagpå og snyder sig til en køretur. Ham kender Elisabeth. Han bor ikke langt fra Junibakken. Det her tør du ikke, råber han efter Elisabeth, det han far forbi. Men Elisabeth råber tilbage. Det kan du lige tro, jeg gør. Nej, for du er bare en lille tøseunge, råber Gustav. Og Elisabeth fnyser. Hun er i hvert fald større end Svensens lille Gustav. Men nu er kanen allerede langt væk med Gustav. Så kommer der endnu en kane. Og den standser lige ude foran legetøjsforretningen. Han, der kører... Hvorfor står der, han skal ikke stå? Ham, der kører, stiger ned, for han skal aflevere en sæk brænde til en gammel kone i huset overfor. Nu stikker hun hovedet ud af vinduet og råber, nå, så kommer de endelig, Andersen. Men Andersen er inde med sækken med brænden, prøver Elisabeth lige, hvordan det er at stå på mederne bagpå. Jeg tror, det her hedder mederne, det man kan stå på bagpå. Ja. Vi er jo lidt tilbage i tiden i den her bog. Ja. Det var hyggeligt dengang med heste. Ja, det var det. Elisabeth, hvordan det er at stå på midlerne bagpå, det føles da ikke spor farligt. Så han behøver ikke at være så storsnudet ham, Gustav. Men hvad bestiller Alva så længe, må hun så købe hele legetøjsbutikken? Elisabeth kigger sig igen omkring og prøver at se, om Alva står i nærheden af drengedukken. Så kommer Andersen, og han klapper sin hest. Nu tror jeg, han kommer til at køre med Elisabeth bagpå. Det tror jeg. Prøv at se, nu ender det med, at han kører, og Elisabeth holder fast bagpå. Kan I se det? Mm. Det var ikke så godt. Nå, Lotte, vi skal hjem til Fallebo. Og så kører han. Men lige i det, kanen sætter i gang, gør Elisabeth et hop, og nu står hun op på mederne. Akkurat ligesom Gustav. Men det ved Andersen ikke. Han har jo ikke øjne i nakken. Nå da, der var jeg vist lidt for hurtigt, tænker Elisabeth. Men jeg springer af, når han standser næste gang. Det går vældig stærkt med denne her kane. Elisabeth kører gennem byen til Bjælleklang, og det føles dejligt. Hvor er det en skam, at Svensens lille Gustav ikke kan se hende nu. Men det vil være rart, hvis Andersen snart vil standse, inden Alva er færdig med at handle. Hvad skal der ellers ende med? Hvad skal det ellers ende med? Uha, uha. Hvad tror I, der sker, når Alva kommer ud? Det var I dog larmer med de slikpinde. Det var da helt vildt, når jeg prøver at læse. Det var en god gave, han er kommet med ham. Ja, lige nu, at de er meget løse. Ja, men vil ikke lige sidde lidt stille med dem, når jeg lige prøver at læse? Så kom hen, ja. Nej, Andersen standser ikke. Han er travlt med at komme hjem til Fallebo, og der er langt. Nå, Lotte, kan du nu råbe dig? Det er åbenbart hesten, der hedder Lotte. Han svinger med pisken, og hesten råber sig noget så gevaldigt, for den vil også gerne hjem. Men der er en til, der nu begynder at længtes noget så gevaldigt hjem, og det er Elisabeth.
Hun vil gerne råbe til Andersen for at få ham til at standse, men hun tør ikke, og han kører, og han bare kører og kører. Snart er det langt ude fra byen. Hjælp, hvad skal det her ende med? Nu er Elisabeth bange. De kører forbi flere gårde hver gang, håber hun, at det er Fallebo, men det er det ikke, og Andersen bare kører og kører. Hun tør ikke give slip nu. Hun holder fast bag på den der store kane. Og han kører, han har ikke øjne i nakken, han kan ikke se hende. Og hesten løber stærkt, og hvad så, når Alva kommer ud fra legetøjsbutikken? Så er Elisabeth væk. Det er ikke så godt. Nu kører de igennem en skov. Man ser kun sneklædte graner og ikke andet. Jo også Andersens ryg. Det er jo også noget værd at nå det her. Åh, hvor Elisabeth fortryder, hun hoppede op på den pokkers kane, som aldrig standser. Ikke engang, når Andersen drikker af den flaske, han er med. Han kan køre med tømmerne i den ene hånd og flasken i den anden. Synge kan han også. Nu skal Andersen leve, leve. Nu skal Andersen være fuld. Åh, nej. Stakkels Elisabeth. Det er ikke så godt, hva'? Hvad har hun rodet sig ud i? Tror hun kan finde hjem igen? Nu står hun helt alene ude i skoven, og det sneer, og hun er helt alene. Han synger også andre ting, som er endnu værre, men nu kan Elisabeth ikke holde det ud længere. Stans, råber hun, jeg vil af! Andersen drejer hovedet for øje på hende, og nu standser kanen endelig. Men Andersen er sur. Har du været med helt inden fra byen? Ja, græder Elisabeth, og nu vil jeg hjem, så må du hellere se at komme afsted, siger Andersen. Elisabeth græder endnu mere. Jamen, du skal køre mig hjem. Ja, det kunne du lide. Der er ingen, der har bedt om at hoppe op på min kane. Det er den vej, og det er bare med at komme afsted. Og så kører Andersen, og der står Elisabeth. Hun kan høre, at han stemmer i med sin skrækkelige vise igen. Men snart er der ingenting at høre. Ingen sang og ingen bjælleklang. Kun skoven suser lidt. Nu dør jeg nok, tænker Elisabeth, alene på en snedækket vej inde midt i skoven langt hjemmefra. Jo, jeg dør nok, tænker hun. Åh, det er sødt. Hun er helt alene ude i skoven. Det skulle man ikke have gjort. Hæng fast på den kagen, det var altså ikke så godt. Hvad må det ender med? Er det en god slikpind? Nej, det er lidt farligt det der. Det siger jeg også. Nå. Så læser vi lidt til, så slutter vi. Ja. Nu dør jeg nok, tænker Elisabeth. Alene på en snedækket vej inde midt i skoven langt hjemmefra. Jo, jeg dør nok, tænker hun. Men hun begynder at løbe, løber og løber alt, hvad hun kan, men det er ikke så let at løbe. Og hun græder på samme tid. Til sidst må hun standse, og hun står der i sneen og græder og råber, mor, mor, kom! Ej, hun savner sin mor. Åh, det er så sødt. Det var da lidt trist historie. Ja. Jeg håber, den ender godt. Se, nu kom, nu er vi hjemme i huset. Ej, der er barnpigen Alva. Hun sidder og græder, fordi hun nok tror, at Elisabeth er blevet kidnappet. Se, de kan jo ikke forstå, hvorfor hun ikke har Elisabeth med hjem fra legetøjsbutikken. Men mor kan ikke komme. Hun skal ligge lige til at begynde at bage brunkager hjemme på Junibakken. Jeg kan ikke forstå, hvor de bliver af så længe, siger hun til Madikken. Vi kan ikke vente længere, for nu skal vi bage. Ja, for de skal vel købe hele byen, inden de har fået nok, mener Madikken. Hun mærker ikke længere feberen, og nu skal der bages. Mor har lavet to store klumper dej til brunekær, en til Madikken og en til Elisabeth. Og nu bærer Madikken grise og julebukke i lange baner. Men uden Elisabeth er det ikke så sjovt at bage brunekær til jul, som det plejer. Og hun længtes kun efter, at Elisabeth skal komme farne ind og døren råbe, er I allerede begyndt? Men det er kun Alva, der kommer alene. Stakkels Alva. Hvor har hun let efter Elisabeth? Elisabeth kommer hjem, spørger hun uroligt. Og da hun får at vide, at det er Elisabeth, ikke så græder hun, så tårne sprøjter. Men hun lover jo, at hun ikke vil gå nogen steder. Mor bliver bleg, da hun hører, hvad der er sket. Hvor i alverden kan ungen være blevet af? Og hun ringer til far ind på arbejdet. Hvad skal vi gøre? Du må gå ud i byen og lede. Det har jeg allerede gjort, siger Alva. Og hun sidder der mellem bagepladerne og græder. Og så tror jeg, vi slutter af. Og læser videre i morgen, ikke? Der har moren ellers stået og gjort klar, så de skulle bage, og Madikken står der, ikke? Men nu tror jeg, at vi læser videre i morgen, hvor vi ser, hvordan Elisabeth kæmper sig igennem sneen. Og så må vi se i morgen, om Elisabeth kommer hjem til sin mor og far og Madikken igen på Junibakken. Men følg med hver dag vores julekalender, og det var tak for i dag, den 4. december. Tak fordi I så med.
Nej, tak fordi I så med. Tak fordi I så med.